Hej så alle sammen. Mit navn er Markus Karpgaard Tima. Ved siden af mig har jeg Frederik Karpgaard. Ja. Og i dag vil vi lave et lille forsøg med det her monster. Ja, så snakker du. Alting i hele verden har svingninger. Når vi påvirker noget med den samme frekvens som tingens egen frekvens, så kalder vi det resonans. Det mest typiske eksempel er, når man skubber til en, der sidder i en gynge. Vi giver et skub hver gang gyngen har taget en svingning. Dermed tilfører vi energi ved hjælp af resonans. Vi har så lavet vores eget forsøg her. Ja. Først skal vi bruge et forsøgsstativ. Det har vi her. Vi lavede træ Hjemmelavet. Af 5 og 3. og snor og en mødrik. Nej, fordi møtrik, det er jo den, man skulle forsøge med. Ja. Ja. Skal vi prøve? Ja, en møtrik og 2 stange, skal man også bruge. Ja, men den her den er gået i stykker. Yes. Og det er så det der, men der... Lige nu der påvirker Markusen der med den egen frekvens, kalder man det. Ja, så prøver vi at køre den anden vej. Sådan her. Vi skal den lige i gang igen. Ej, det gør vi så ikke lige. Se. Så skal der ikke noget, fordi at Det er helt skørt. det ikke er den samme frekvens. Det tror jeg faktisk var det for i dag. Vi vil gerne sige farvel. Og tak for i dag. Ja, tak for i dag. Det var Hyggeligt. hyggeligt, ja.